Qigong, Qi betyder livsenergi, og Gong betyder metode. Og Qigong, det er faktisk bare overskriften på en hel masse træningsmetoder. Kampkunst Qigong, buddhistisk Qigong, taoistisk Qigong. Der er rigtig mange forskellige former. Og så er der medicinsk Qigong, som vi skal snakke om nu her. Og det medicinske Qigong går på at få kroppen til at selvhelbrede. Det er simpelthen den ældste form for selvhelbredelse inden for den traditionelle kinesiske medicin. Så gør I bare det samme som mig, og lige nu gør vi det sådan, så jeg spejler jer, så det vil sige, at I står over for mig, som om jeg var jeres spejl. Qigong er en del af den traditionelle kinesiske medicin og hører til blandt de oprindelige og meget gamle elementer. Der findes flere hundrede retninger inden for Qigong. Så står I her og tager håndfødderne op, lige op over panden. Herhjemme er det nært beslægtede Tai Chi langt mere kendt end Qigong, men faktisk er Tai Chi en lille søster til Qigong. Fælles for dem begge er, at de kombinerer bevægelse med meditation og åndedrætsteknikker. Inden for den traditionelle kinesiske medicin findes også urte- og kostbehandlinger, akupunktur og meditation. Qigong er en kombination af åndedrætsøvelser, rolige bevægelser og meditation. Grunden til det her, det er et godt eksempel, det er fordi, at Lea, hun går nøjagtigt hertil. De bedste resultater opnås efter ca. 12 uger, men allerede efter en lille måned med daglige øvelser, burde deltagerne kunne mærke effekten. For selvom Qigong er en alternativ behandlingsform, er den på vej ind som en del af behandlingen af for eksempel kræftpatienter. Med hensyn til at få dem lavet, så gik det faktisk rigtig godt. Det lykkedes for mig næsten hver aften at få dem lavet. Klokken 9 om aftenen, så laver jeg dem. Jamen, det er jo gået godt. Super godt. Altså det her med, som jeg kalder overtrodninger, det synes jeg egentlig ikke, der er så meget i. Jeg synes, det er meget fysiske øvelser, som gør, at man falder meget til ro, når man har lavet det her. Og det synes jeg har været rigtig godt. Hvordan kom det til udtryk at falde til ro? Jamen, bagefter har man det rigtig godt, synes jeg. Altså, det er sådan en slutning på en travl hverdag, ikke? Når ungerne er puttet der klokken 9, ikke? Og man laver de her øvelser, ikke? Så falder man fuldstændig til ro og glemmer alt, hvad der er sket sådan i løbet af dagen. Ikke? Og de sidste par timer, man så har, inden man skal i seng, har fået langt større kvalitet, synes jeg, end det har haft før. Så der er ingen tvivl om, at hvis at man kommer i balance på en eller anden måde, at man bliver rolig af det. Jeg har gjort det bare, fordi jeg skulle i seng, og jeg har bare sovet knaldgodt. Det må jeg sige. Det er virkelig en god sovepille på den.